Hvor sødt. Nu kan man slet ikke se pigerne. Nu er det kun spillerne næsten. Ja. Og hermed har Brøndby IF fornøjelsen at byde rigtig hjertelig velkommen til dagens opgør i 3F-ligaen mellem Brøndby IF og BSF. Og i dagens anledning så har vi blomster til Theresa Nielsen fra Brøndby IF, der i mandags ved TV2 og DBU's fodboldaward i Cirkusbygningen blev kåret til årets kvindespiller i Danmark 2012. Tillykke, Theresa, og der er blomster for kvindernes hovedsponsor, Scanlock ved denne vinter. Og vi har de to holdopstillinger. Vi starter med BSF. Med nummer 1 og på mål, Josefine Alberts. Nummer 4, Line Marker. Nummer 7, Louise Christiansen. Nummer 8, Mathilde Blank Madsen. Nummer 11, Nanna Larsen. Nummer 14,